Hej og velkommen til. I dag der skal vi ind og spille noget creative, og det er vist første gang jeg gør det i den her sæson. Vi skal spille et map, et Deathrun map af en der hedder Dupont. Jeg ved ikke hvad man skulle tage, det er nok fransk. Og vi har spillet map med ham før. Vi spillede sådan noget hvor man var under vandet, som jeg spillede med Iskosaki og Bim, så tror jeg det var. Og det var mega svært, det klarede vi aldrig. Men det skulle vist være lidt lettere, og så skulle der være nogle flere levels. Så det tænker jeg det skal vi prøve, og så må vi se hvordan det går. Mystical Forest Deathrun. Så vi har simpelthen forest themed skin her på. Vi har Sebush Boy, og så har vi lige Mini Groot med her igen, fordi han er så... Altså, han er så... Han kan simpelthen ikke komme over og så bare danser, og han er egentlig heller ikke et pet fan, jeg ved. Det troede jeg først, han var. Men han snakker ikke eller noget som helst. Han er der bare og ser pisammerne så ud. Så han skal med på tur, det skal han altså. Men jeg stod over medium difficulty. Den anden, han lavede, vi spillede, det var vist... noget... Hvad er det her? Nå. Det var hard, tror jeg, fordi vi fik det aldrig klaret. Det var virkelig, virkelig svært. Så, ja. Hver checkpoint har to roses, som man skal samle. Okay. Og så skal man samle dem alle sammen for at få secret level. Man skal måske starte herovre. Ja, 30 levels, et secret level. Og så er der nogle forskellige planter, som har forskellige effekter. Og der står, at jeg skal have effects på medium. Så det må vi heller lige gøre. Okay, level 1. Det var pissehammerende nemt. Det er godt. Så skal vi gå på line. Det er også mega nemt. Nej, jeg glemte roser. Fra søren da. Wait. Collect roses. Men level 1. Er der så også roser? Wait. Hvad er checkpoint her? Okay, så man skal tage... Okay. På den måde. Så de ligger ikke så midt på banen. De er på checkpointet. Så giver det mening. Okay. Så dem her. Ja, yeah, ja. Yeah. Okay. Skide godt. Dem må vi lige huske. Og så... Ja, det skulle lige meget glemme det. Okay, det vidste jeg ikke lige, den gjorde. Men jeg kan godt se, at det er selvfølgelig bare en planke. Okay. Hey! Sådan der. Og tager roserne der. Okay. Det ser faktisk fancy ud, der. Hvad... Noget siger, man skal lande på den der. Man prøver, kan... Men det synes jeg bare ikke, jeg kan. Okay. Det var faktisk meget simpelt. Det var meget begyndt at høre. Okay, den... Ja. Man skal jo lige være klar på det hele. Det var jeg ikke. Man begyndte simpelthen at skate her. Nej. Så er det... Nå, okay. Kan man B-hoppe den så? Det kan man godt. Okay, skide godt. Fornemt næsten. Nej, okay. Okay, langt hop. Ja. Kan man høre ud? Og hvad skal jeg over? Nå. Jeg tror man skulle den anden vej. Okay. Wait. What the... Hvad er det, hitbox her, hvad det ikke er? Nej, det virker lidt... Okay. Pæn map. Det var han også god til ved det andet. Som det var dog lidt sværere. Men det var også for svært. Og man skal hoppe imellem den. Det var mig. Nå, okay. Har jeg husket alle... Jeg glemte brusen. Det er træls. Jeg skal lige tilbage igen. Okay, det er nemmere, når man bare hopper her. Det var mig, der prøver at gøre det muligt. Går det sværere, end det egentlig er. Jeg skal lige huske de roser her. Sådan der. Så tager vi roserne. Og så skal jeg vel hoppe over igen nu. Ja. Okay, og så her. Og så husker vi rosen her. Wait, fik jeg nogensinde rosen på? Jo, jeg tror, jeg har dem alle sammen. Okay. Wait, what? Når man skal op i træet. Den hopper. Ja, det vidste jeg jo så ikke. Okay. Okay, hvor skal man så hen? Kan jeg se det? Det kan være, sådan skal... question mark? Okay. Og så... skal jeg... højre? Nej, herovre. Okay, det er langt. Nå, her er ned på. Oh my god, jeg er dårlig til det. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at komme op i det her lortede træ? Hvad er det for noget? Her. Hit! Nej, den er glat, den der jo. Okay, hopper bare direkte over. Ja, man skal på den. Ja, man skal på den der. Okay. Så lander vi helt inde på den. Nej, jeg hopper... Oh my god, det er simpelthen så dårligt. Hvorfor kan jeg ikke lande på den lortede cirkel der? Ja.
Jeg er ikke tilfreds. Det er ikke. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det var... Det tog meget længere tid, end det jo. Altså... Nå. Okay. Stille og rolig impuls op her, der hopper jeg sikkert for langt. Ja, det gør. Jeg er vant til i Defense, at når det er impulser, så skal man bare have skrætte bange, og så ret langt hen. Det skal man også ikke her. Man skal bare tage stille og roligt. Ja. Yeah. Jeg tog roserne der. Ja, det gør jeg. Okay. Okay, her skal man så lidt længere. Whee. Og der skal man... Det ved jeg ikke. Lidt langt også. Ja, ja. Det er godt. Flere roser. Er det... Okay. Oj, det var lige ugale det der. Okay. Okay. Roser. Hvad står det her? Okay, så der er nogle planter, der kan skubbe en, hvis man går ind i dem. Hvad skal det betyde? Ja. Wait, what? Og den her kan jeg sikkert... Kan jeg gå sådan her? Nej, wait. Ja. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde... For jeg skulle ikke deroppe, jo. Jeg tænkte bare... Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Okay, okay. Så bliver det ikke ud igen her. Jeg skal se bare herop. Nej, det kan man da ikke. Det er for langt op. Tror jeg det, ikke? Jo. Der er noget derovre. Og det er den, der giver mig effekten. Ah, okay. Så jeg skal... Måske her, og så skal jeg måske... Og så... Sådan der, ja, ja, ja. Og roser. Ej, det er så et p-map der. Hvorfor er jeg blå nu? Eller hvid er jeg? Åh, oh, nej. Wait, what? okay. Ikke et andet. Ja, det gør jeg. Jeg skal nu altid i tvivl om, hvad... Okay, der skal man bare hoppe. Nej, så hoppede den ikke. Nå, det finder dækket under, så skal jeg ramme i midten for at ramme dækket. Og sådan der. Okay, så er der noget slide her. Så... Der. Nej, det var... Jo, nej, nej. Okay. Vi var faktisk allerede halvvejs snart, virker det. Er det her det, du vil... 15. Jeg tror, jeg har glemt en rose. Jeg tror virkelig, jeg har glemt en rose. På en lidt. Nej, jo. Det tror jeg har. Jeg ved bare ikke, hvilken rose det skulle være. Nej, jeg skulle hoppe den ikke. Nej. For den startede lidt efter nummer 1. Nej, det kan godt være det. Det kan godt være, vi satser på. Og sådan der, det fik jeg taget den der, jeg står på. For fanden er det derfor. Okay, så passer det igen. Okay. Det er godt. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Okay. Don't do drugs, tror jeg. Det er måske det her map, det gerne vil vise. Og der. Og der. Sådan der. Okay, og så er det her. Okay, røde planter. Dem her. Smell? Ah! Smells nice. Okay. Det var da... Og det er måske... Okay, man... ødelægger mappet. Nemt. Nå, okay, det ser pænt ud, det her. Ej, okay, nej. Ja, der kan jeg måske følge bare stoppe op og spise nogle af dem der, hvis jeg ville det. Men det gider ikke. Åh, den der. Okay. Mere træhopper... Rig. Man kan godt lave hoppet godt, det var mig, der var dårlig. Jo, okay. Herovre. Hip. Og... Ja. Jeg tror ikke, man kan være på de tynde grene. Jeg tror, man skal være på dem her. Her. Follow that tree. Passer det med? Ja, tror jeg. Okay. Der er nogen, der er explosive. Skal jeg. Wait, det missede jeg den der. Er det pi... Hvordan ramte jeg ikke den? Hvordan ramte jeg ikke den der? Kan jeg bare have rammer dårligt. Det er fancy. Ja, okay. Fik jeg de der roser derovre også, det gør jeg. Okay. Bum. Okay.
Og der skulle måske være lidt mere passende glider til det her, men altså... Det virker som nemt. Der er han blevet doven. Nå, men det er fedt lavet, altså det er ikke de sværeste baner, men det er bare det med, at man ligesom... Er det ikke i sådan en boks, man er inde i, at bare skal klare om det for? Det er faktisk, altså han har lavet noget... Så det her... Slide down with the... Ah, okay. Men han har ligesom gjort noget ud af hver eneste level, altså sådan... Udsigtsmæssigt. Så skal man sikkert... Dem her, der hoppede ud en. Ja, men så meget hop fik man måske heller ikke. Okay, og så skal man derover. Ja, okay, så man skal sådan... Fuck. Okay. Hvorfor kan jeg ikke komme derop? Er det fordi, jeg bukkede mig med den? Det går, man ikke skal det. Sådan der. Åh, der er noget, jeg lige se, hvad jeg skulle. Okay, så jeg ryger derop, tror jeg. Ja, yeah, okay, ja, yeah, okay. Sådan der. Og så herfra skal jeg så... Herover, og så dernede. Okay. Jeg kommer det bedre at gøre. Her. Ja, yeah, nej. Nej. Det er det nok ikke. Så skal jeg nok herover. Ikke sådan. Okay. Så hvordan... Så jeg skal være her. Og så skal jeg ned her. Og herop. Ja. Yeah. Og... Kan jeg hoppe derovre? Det kan jeg godt. Sådan, og så hernede. Ja da. Skide godt. Så skal jeg... Ja, hvad skal jeg så? Nå, der er en vej derinde. Okay. Jeg skal den vej. Gå her måske. Og så skal jeg hoppe, eller hvad? Okay, det bliver slet ikke træls det her. Nej, det skulle... Hvad fanden skal jeg? Kan jeg se på mappet, hvad jeg skal? Nej. Hvad jeg sådan skal. Og så skal jeg... Hoppe, eller hvad? He. Ja, okay. Og... Hoppe igen. He. Der. Ikke for langt. Og så skal jeg hoppe igen. He. Ja da, okay. 25. Hvad skal jeg her derovre? Shit. Hvad skal jeg... Nå, okay. Det var sådan en mærkelig effekt. Det... Der trykkede jeg lige lidt for tidligt. Det var ikke meningen. Jeg skal sådan her. Nej. Men man falder hurtigere i det her, end man gør på de andre levels. Ja, man kan sådan ikke, man kan se det. Man sådan... Ja, man har sådan en effekt. Det har man ikke her, men det er først, når man kommer derop, eller hvad? Ja. Se, nu hopper jeg sådan helt normalt. Nu ruer jeg sådan meget hurtigt ned. Det er ikke nemt. Ja. Okay. Så lægger du løses. Jeg fik også løses der, der var. Ja, det gjorde jeg. Nå, her. Okay. Bidip. Fuck. Har I egentlig nogen idéer til nogle gode defrons? Eller bare creative maps sådan generelt? Fordi jeg mangler lidt... shit. Er det nok... Nej. Går og venter på, at der kommer nogle nye trollruns. Fordi det er klart mine favoritter. Men sådan nogle defrons her, hvor der så... Altså, gør noget ud af det. Det synes jeg også, der er fedt. Jeg er blevet lidt træt af de der. Der bare foregår ind i en boks. Dem eneste, at den kan lide dem, det er måske mere sådan noget scissors. Fordi det faktisk er svært. Altså, foretrækker jeg altså, hvor man ligesom skal ud. Og gøre... Ja. Det var dårligt. Ja. Yeah. Nej. Der er ikke engang nogen undskyldning. Der er... Ja. Yeah. Ja. Yeah. Skriv koden ned i... Ned i kommentarfeltet hedder det. Og så eventuelt også lige hvad mappet går ud på. Så tager vi lige ordentligt den her gang. Sådan der. Kan jeg lægge det til Rosses? Hvorfor vender 27 forkert? Nå. Bop. Shit. Okay, der... Det var mystisk. Så var jeg sidder stok her lidt tid. Det er altså ikke lige min yndlings. Jeg skal måske lande... Her, så jeg kan nå at dreje lidt mere, og så... Nej.
Sådan der. Nu har vi den, tror jeg. Nej, jeg skal dreje her også. Og hop. Og ja, tak. Okay, okay. Det går, det passer alligevel med roserne. I don't know. Det finder vi ud af. Jeg kan godt se, hvorfor han vil have masse effekter på. For så tror jeg ikke, de her lille fireflies, eller hvad fanden der, det var der. Åh, oh, for søren da. Så skal jeg... ikke sådan der. Jeg glemte, hvordan man brugte egentlig, fordi... Ja, de har ikke været spillet virkelig længe, og der giver heller ikke nogen creative maps. De kunne faktisk være lidt sjovere med i spillet igen. I like them. Skal hoppe der? Næh, hvad kan jeg gøre sådan her? Og så lander på den. Nej, jeg troede, jeg kunne lande på kanten. Det kan også være, at jeg skal hoppe. Kan jeg ramme nogle af bladene sådan ud i siden måske? Man kan se, at lille Groot her, han hygger sig altså. Han har en fest. Okay. Hvad man skal... Ah, måske det der træ, fordi det er anderledes. Skal man gå sådan her? Jeg ved ikke, om det var meningen, men... Ja, det tager vi da med. Wait, what? Shit. Wait, what? Hvad? Okay, så vi skal bruge sværdet også. Og så skal vi... Haha. Hvorfor kan jeg knap? Så... Nej. Dør jeg nu. ja, den har jeg også lidt glemt, når man styrer den her. Kan jeg få den igen her? Okay, godt nok. Jo, det var for meget. Nej. Kan jeg lande på det træ her? Nej. ja. Jeg tror også, jeg glemte nogle roser, fordi jeg tror, man får et af det her. Og så tror jeg, man... Oh my god, det er ikke godt. Man dør uanset hvad, man kan rigtig. Så er det hemmelige nævel, det er nok om bag træet der. Der var sådan en lille åbning. Kan vi... Hvordan skal man smadre? Tror jeg. Nej, hvad? Jo. Hallo, kan du lige dø? Har man skal gøre sådan der? Ah. Wait, er du nu? Collect roses. Ja, yeah, jeg mangler jo lidt. Det er løgn. Jeg mangler en et eller andet sted. Ej, det er træls. Hvornår fanden har jeg glemt? Altså... Jeg vil jo gerne klare dit hemmelige level. Okay, jeg cutter lige her. Og så prøver jeg den igen. Tror jeg. Ja, det gør jeg. Jeg vil lige finde ud af, hvad fanden det er, men... Det kan godt være, jeg gør det bedre end her. Det er synd, det der. Okay, hvor mange døde har jeg her? 60. Okay. Så kan godt være, at jeg har et færre død, når jeg kommer til igen. Hvem ved? Nå, så jeg cutter her, og så er jeg tilbage om lidt. Jeg skulle back igen. Med sværet denne gang. Og hvis du skal rigtigt, fik man en blomst. Eller to roser, når det var, man har klaret sit level. Så jeg tror, vi er good. Vi skal bare lige dø på gangen. Jeg er død 23 gange nu. Og jeg dør på gangen for at skal nakke dem her. Så det er bedre end sidst. Okay, og så skal vi lige herind. Du. Bam. Og ind i riften. Og collect roses. Så burde den... Wait. Skal man brænde det her? Ah. Optager, det gør. Okay, skide godt. Okay, sidste... Nå, det er en rift. Ej, jo fint. Okay. Nej, what? Kom jo. Jeg kom... Nej, what? Ah, okay. Så... Det skal...
Red. Wait, what? Nå, okay, imellem træ. Okay. Så der er en vej der. Så ved den tredje træ. Der skal jeg... ind. En frem. Og så en hen, og så skal jeg hoppe her. Hop. Og... okay, det var... meget arbejde for et sidste løb. Jeg troede, det var lidt sværere og lidt længere. Det var... sådan er det. Jeg forklarede det her map, og det har jeg faktisk gået op med, fordi, ja, som sagt, sidst gang jeg spillede hans map, det fik jeg ikke klaret. Det var også virkelig, virkelig svært. Det var sådan noget med perfekt time impulse. Det fik jeg så klaret til allersidst dengang. Men det andet kom efterfølgende, og så var der andet med stormen var på vej, og... ja, det gik bedre den gang. Det var så kun medium difficulty. Det gør han lave nogle flere i fremtiden, da vi... hvis det bliver hard, så tror jeg, jeg kommer til at prøve at spille dem, fordi der skal være lidt mere udfordring i det. Hvis det bliver easy, så tror jeg, det være. Fordi medium, det synes jeg sådan set, altså, jeg synes, det var sådan, det var ikke svært det her, men det var ikke nemt. Det var sådan en god blanding. Det giver medium faktisk meget god mening. Ja. Hvis du lide den her video, og lyst til at se mere i fremtiden, smid den gerne et like og abonner på kanalen. Det er jo så stor pris på. Ja, kan I have det rigtig godt. Hej.